Her er nogle af lokationerne fra filmen Flådens friske fyre fra 1965. I hovedrollerne ses Dirk Passer, Paul Hagen, Ove Sprogøe og Gita Nørby. Og meget af filmen er filmet her i Lynæs Havn. Og det kan man også se her, hvor de ligger til kaj. Der kan man kende huset i baggrunden. Og man kan også se, at vi er det rigtige sted her, hvor de ligger til med båden. Der er kommet noget lystbådehavn, siden filmen blev optaget. Og her kan man også kende bakkerne i baggrunden og se, at det er lige nøjagtigt her, at de ligger med båden Anne. Og her fandt jeg også et sted, hvor de hænger garn til tørre. Her kan man også kende baggrunden, hvor Paul Hagen, han ser en barnevogn. Og så kommer moren til barnet, og ja, det er sørme en, han kender fra gamle dage, og finder ud af, at barnet måske er hans. Og der kan man i hvert fald kende husene i baggrunden også. Og så står de ude foran det her sted her, med barnevognen. Og der har været bodega før i tiden her. Det er der ikke mere. Stedet er nedlagt. Og der kommer Dirk og Ove og Gita hen over broen her i Frederiksværk. Og møder Paul Hagen her med barnevognen. Og så fortsætter de ned ad gaden her. Flere scener fra filmen er optaget i Hundested Havn, blandt andet den her. Men en fantastisk film, som helt sikkert er et gensyn værd.